I dag er jeg stolt af at præsentere en næsten showroom fresh eksemplar af en Buick Riviera 1989. Showroom fresh er måske så meget sagt, men 350.000 kilometer er jo ingenting for en Buick. 1989 er året, hvor Rivieraen bliver forlænget med 11 tommer, dog på den samme akselafstand. I må have lidt tålmodighed med mig, jeg er ny i det her. I 1986 blev Rivieraen introduceret med det såkaldte CRT-screen, hvor alle funktioner bliver vist på et skærm, og det er endda et touchskærm. Jeg vil prøve her at demonstrere, hvad det vil sige. Starter vi lige op. Starter selvfølgelig omgående. Vi har klimakontrol. En summary skærm, hvor vi har de forskellige, hvor radioen og klima og forbrug og dato. Og så har man instrumenter, omdrejningstæller til venstre. Olietryk, voltmeter og temperatur. Og herover har vi selvfølgelig tankmåler, uger, kilometer. Sølle 351.000 kilometer. Og man har en ekstra funktion med tankmåler, når den er nede på under kvart, så har man en mere udførlig skala her. Og så er der selvfølgelig skift fra metrisk til til det amerikanske. Og ellers er alle knapper sat herover til vinduesvisker og så videre, og defroster. Og herover har vi lyskontakt og panel lights og sentinel regulering. Det vil sige hvor lang tid lys det skal være tændt, når du går fra bilen. Nej, okay. Og vi har belyste make-up-spejlen selvfølgelig. Begge sider. Justering af el-sider på dørene. Centrallås. Og selvfølgelig elruder og elspejl hernede. Her er der så monteret en ekstra radio her. Ellers så har man selvfølgelig radioen integreret her. Det fik jeg vist ikke vist. Men den er selvfølgelig her. Tænder man der. Men der er så ikke lige noget. Ja. Cruise control i rattet. Bag i ser den jo ud ligesom ny. Ufattelig flot og lækker bil. Så har man åbning af bagagerum her og tank
sidder der. Vi åbner også lige her. Reservehjul. Servolukke. Liter, 170 heste.